I kan sagtens stå og se, hvad der sker. Det er bare lidt mærke til, hvor hurtigt den faktisk spiller rundt op. Og forresten, indbrudstyven, der kommer ind, han ikke kender det. Når han ikke kender det, prøv at lægge mærke til, hvor hurtigt det går. Der er gået 5 sekunder! Lige sekunder! Hælden! Vi stopper ved minut og 20. Jeg har ikke rækker mig kaffen til.